Innovation for mig er nyskabelse, som meget kort sagt er med til at give en ny bundlinje eller forbedre den eksisterende bundlinje i en virksomhed. Jamen det synes jeg bestemt, de skal. Det er meget nødvendigt i forhold til at fastholde deres position og måske også udbygge den. Vi ser jo en masse af gamle forretningsmodeller og livscykluskurver, der går den forkerte vej. Så det er vigtigt egentlig at være omstillingsparat og få skabt nogle gode forandringer i virksomheden. Jamen altså, det kan jo mange ting. Det kan jo være en øget konkurrence fra andre virksomheder og andre markeder. Det kan være nogle problemstillinger, som inspirerer folk til at få nogle gode idéer til at løse de her problemer. Det kan også være lovgivning, som gør, at man lige pludselig er nødt til at ændre på sit produkt eller processer. Så der kan være mange ting, der kan være med til at trigge sådan en innovationsproces. Jamen det er der jo. Altså, man kan sige, at vi mennesker er jo heldigvis vanedyr og gode til at lave rutiner og sætte struktur på tingene. Men det gør så også, at forandringsprocesser de er lidt vanskelige. Det kræver vedholdenhed og fastholde sådan en forandringsproces, og ofte så giver det driftsproblemer, giver nogle forstyrrelser. Så det er vigtigt med ledelsesopbakning, og at man fastholder en disciplin om at få de her forandringer gennemført i virksomheden. Jamen det ved man jo ofte først på et meget sent tidspunkt, fordi det er jo en lang proces med at gøre sådan en idé kommerciel. Og det er jo først den dag, hvor man kan se, at den har skabt værdi, og i bedste fald har forbedret eller skabt en helt ny bundlinje i virksomheden. Jamen helt bestemt. Altså man kan sige, at det at få idéen kan være svært nok, men jeg tror, at i processen så er det måske den nemmeste del af det. Selvfølgelig skal man have den rigtige idé, men der er rigtig meget hårdt arbejde i forhold til at få den gjort kommerciel og ramme markedet på et rigtigt tidspunkt. Der er en masse eksempler på gode idéer, som rammer markedet for tidligt, og så ikke bliver en succes. Og så er der andre, der har taget det op på et senere tidspunkt, hvor det så rent faktisk kan blive en stor succes.